Nu vil jeg vise dig, hvordan du henter kursistbesvarelser i Ludus og retter dem. Det vi gør, jeg har logget på Ludus her. Vi går op i opgaver, sådan der. Og så vælger vi det menupunkt, der hedder besvarelser. Og der kan du se, hvad for nogle hold du har mulighed for at rette opgaver for. Jeg vil vælge mit e-learningshold, matematik C. Og det er allerede det, der er åbnet. Jeg vil rette modul 1, så jeg går hen i modul 1 og vælger trekanten her. Jeg kommer der en menu frem her. Hvis du vil rette dem enkeltvis og lægge dem tilbage igen, så vælger du det menupunkt her. Jeg foretrækker at downloade alle besvarelserne på en gang. Derfor trykker jeg på den her, download alle besvarelser. Så er det sådan, at jeg vil egentlig godt gemme elevopgaverne til senere. Man ved jo aldrig, så jeg vælger gem fil, trykker på OK. Og den er så hentet. Nu ligger den her over i overførsler. Jeg åbner den, og så vil jeg gerne udpakke filerne, så jeg kan rette dem en af gangen. Det gør jeg her. Og så skal jeg vælge en mappe, filerne bliver lagt i. Og der er det sådan, at jeg på forhånd i dokumenter har jeg faktisk lavet på mit e-learningshold, som ligger her. Der har jeg lavet et, der hedder modul 1. Og der vil jeg gerne lægge filerne i. Jeg trykker på OK. Jeg pakker ud. Sådan her. Og nu ligger alle mine filer her, alle mine kursisters opgaver, og jeg kan gå i gang med at rette dem. Og så om et par timer, så vil jeg lave en video, der viser, hvordan du lægger dem tilbage igen. Nu har jeg rettet alle opgaverne fra modul 1. De ligger i den her mappe her. Der var de. Jeg går så tilbage igen i den mappen ligger i, sådan her. Det første jeg skal gøre, det er, at jeg skal lave den om til en zip-fil. Derfor højreklikker jeg på den der, og går ned og vælger send til. Og der vælger jeg så zip-komprimeret mappe. Sådan der, så ligger den der. Nu ligger den som en zip-komprimeret mappe. Det skal jeg gøre, for det er den mappe, Ludus vil have, når jeg skal uploade besvarelserne til Ludus. Jeg går over i Ludus, det har jeg her, og jeg er logget på. Så jeg går igen ind i opgaver. Sådan her, og går ind i besvarelser. Den har jeg der, og det er mit flexhold, jeg vil uploade på, og det er den, der er åbnet allerede. Jeg går hen til modul 1, vælger min sorte trekant, vælger den, der hedder ret og kommentere. For så er der et vindue hernede, der hedder upload rettede besvarelser. Den vælger jeg. Og så går jeg ind på de seneste steder og går ind og vælger min mappe. Og der er min zip-komprimerede mappe med modul 1 opgaverne i. Den vælger jeg simpelthen. Sådan her. Og så kan jeg så se, der er 15 besvarelser, der er uploadet. Der er nogle fejl i nogle filer. Det plejer tit at være nogle kommentarfiler, som ikke er vigtige. Så jeg slukker med den her. Og så siger jeg, at det var det. Nu ligger opgaverne rettet til eleverne.